Nej. Syng du? Du vidste chancen for. Prøv at synge igen. Så er det overskud. Ja. Hvad nu er det? Nej. Hvad har du ellers at sige, Jens? Jeg har ikke mere at sige. Hvad synes du om Hansen? Hvad kom Hansen? Ja. Jeg vil ikke være mere græskatolsk og ligeglad for nogen som helst person i hele den her verden. Er det rigtigt? Hvad synes du om Musse? Musse. Hvem er nu der af dem? Hvem er Musse af dem? Det er ham der har... Han har bil. Det ved jeg ikke, Hvad med Sølv? Den der er kvartet, fyr. Ja. Ja. Ligegyldigt. Ligegyldigt. Når han er bedst, ligegyldigt. Ja. Når han er værst, idiot. Hvad med Malle? Malle. God i din tekst, men så kan der sgu heller ikke sige meget mere positivt end det, men... Nej. Han er slet ikke nede med drøve. Nej, han kan ryge. Som alle de andre pikhoveder. Nej, han ryger som en gale, det kan jeg så godt lide. Så han er sgu helt perfekt, nej. Sådan det. Hvem du slår om det? Jeg ved ikke. Okay. Nej. Det er bare en holdningsting.